What up boys, velkommen tilbage til den første video på min kanal i lang tid. Ja, I spørger måske, Crash, hvorfor? Jeg siger, fordi FIFA 22 er fucking lort. Ja, det er faktisk vildt derfor, sådan jeg... Ja, yeah, it is what it is, men hey, jeg tænkte i dag vil jeg faktisk prøve at vise et nyt hold frem, jeg har bygget. Så som I kan se her, mine damer og herrer, så er vi inde på holdet her, jeg skal vise det frem. Og det skal lige siges, det her hold her er ikke noget sådan super vanvittigt, wow, de nye metaspillere og sådan noget. Det er vildt bare nogle spillere, jeg sådan lige følte kunne passe ind, som jeg lige havde kommet sig til. Så ja, jeg vil bare vise det frem, fordi jeg har nyt at spille med det. Så vi starter ud med den første, som er selvfølgelig keeperen Manuel Neuer i helt almindeligt guldkort. Ja, han er... Det eneste almindelige guldkort, der er på holdet, var egentlig bare fordi, jeg havde ikke coins til mere end det her. Selvfølgelig ville man nok bare gå med en Team of the Season nøjer eller sådan noget der, men det skal faktisk siges. Jeg synes faktisk, han var decent. Altså, jeg gennem spillet 9 kampe med ham, og jeg synes egentlig, han gør det, han skal. Han gør det, du forventer, en 90-40 kilo. Det er jo decent. Det ville sikkert være bedre, hvis jeg upgrader ham. I don't know. Så jeg skal ikke bruge for lang tid på ham i hvert fald. Så har vi den næste, det er Alphonso Davies, som jeg har brugt i en del kampe efterhånden. Som I ved, jeg fik ham i min Food Championship Awards på et tidspunkt. Fuldstændig vanvittigt kort, som sagt. Team of the Season. Bruger ham på venstre bakken. Men jeg synes stadig, at han gør det super godt. Han er hurtig, og han har faktisk en... Altså generelt bare, han er lidt sådan allround. Han kan drible, han kan sætte en mand, han kan aflevere, han kan faktisk også afslutte. Så jeg føler egentlig alt i alt, at han bare er et super godt allround kort at have nede på den der højre bak der. Og så vigtigst er selvfølgelig, det er, at han er lynende fucking hurtig. Så der er ikke rigtig nogen, der kan løbe frem i hvert fald, hvilket jeg er rigtig glad for. Så har vi de to centerbacks, vi starter ud med ham her, Kim Capier, eller hvordan fanden du siger det, jeg har ingen idé, men han er faktisk virkelig, virkelig god ham her. Igen, en af de her spillere, hvor han er ikke sådan det helt store, ja, du kunne få en eller anden fuldstændig sindssyg centerback fra Bundesligaen at bruge i stedet for, jeg havde bare ikke coins til mere, men jeg synes faktisk, at han har gjort jobbet. 27k er virkelig, virkelig billigt, også for en spiller som ham, 90 pace, og han har også decent strength, så vi lige prøver at gå ind på hans, skal jeg tage en gang her, 90 i styrke, og så altså allround vil jeg faktisk sige, at han har været en fornøjelse at bruge, synes virkelig, virkelig, at han er decent. Det samme kan jeg desværre ikke sige om Ndicka, jeg vil sige klart den største skuffelse på holdet. En af de bedste centerbacks, du kan få fra Bundesligaen, hvis ikke den bedste, jeg mener måske, der er en enkelt, der er bedre end ham, eller sådan noget. Jeg har købt ham, jeg tænkte 70k, han skal kunne et eller andet. Og helt ærligt, jeg har eddermame været skuffet over ham. Han har været klart det svageste link på holdet, synes jeg. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Jeg tror bare, det er det her, at han er høj i angreb, hvad kan man sige, work rate. Høj attacking work rate. Jeg synes, der er ret ofte, hvor han bliver fanget i dumme situationer, hvor han... Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Jeg synes bare, han er faktisk virkelig, virkelig dårlig generelt. Jeg var utrolig skuffet. Jeg synes, sådan en spiller her, som hvis vi sammenligner, som sagt, med Hincapié, synes jeg, han var længder bedre end Dika. Som sagt, bare dumme situationer, han bliver fanget i. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Det var bare, som om han... Bare dårlig, altså han var ikke god til at tackle, så han var ikke god til at sætte sig igennem. Jeg var meget skuffet personligt desværre over ham. En spiller, jeg dog på ingen måde var skuffet over, det er Theo Hernandez. Holy shit, man, den mand. Igen, det er bare to hurtige backspillere, vi har, som vi, altså både Fonso Davis og som sagt Theo Hernandez ude på venstre bakken her. Flyver bare afsted, vanvittigt hurtigt. Kæmpe stor fan af det her kort her, og igen har vi den her allround. Han kan drible, han kan afslutte. Han kan aflevere, og han har endda også fysikken til at følge med. Og så har han heller ikke sådan totalt lav i forhold til, at han er venstrebak. Det er det, jeg egentlig godt kan lide ved både ham og Alphonso Davies. Det er, at de begge to, selvom de er baks stadig, altså 183 og 184 cm højt, synes jeg er totalt fint for bakspillere i hvert fald. Jeg afbryder meget kort squadbilleren en gang for lige at medbringe en meddelelse fra vores dejlige sponsor, Ineba.com. Ja tak, ja, mine damer og herrer, Ineba.com er dem, der sponsorerer kanalen på en fast basis her, og jeg skal give shoutout til dem en gang imellem, så det vælger jeg at gøre i dag. Så ja, det er selvfølgelig skud til dem, betalt sponsoreret Insta, alt det der, men jeg kan anbefale Ineba.com, hvis I mangler alt. Om det er FIFA points, om det er spil, om det er skins i Fortnite, you name it, de har det hele. PlayStation, altså plus membership og så videre. I kan se det på skærmen her, hvis vi lige går ind en gang. Der er endda, altså ligesom forbereder jeg på FIFA 23, skal jeg have nogle points. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg går ind her, PSN gift cards, hvor jeg simpelthen kan købe, igen, altså du kan købe 400 kroner gift card for 48 euro. Det smager vi lige ind på valutaregneren.dk. 48 euro svarer til 357 kroner. Så tænker I sikkert, wow, Kraus, det er jo 43 kroner mindre end 400 kroner. Ja tak, det er det nemlig. Det er det fede ved Ineba.com, man kan spare. Det er literally gratis penge.
fuldstændig sindssygt. Så jeg skud til dem. Link som altid til deres hjemmeside nede i beskrivelsen. Gå ind og tjek dem ud, så støtter I også mig direkte ved at gøre det. Så ja, er der ikke at sige, lad os bare komme videre med squadbilleder. Jeg hopper videre på midtbanen, som består først og fremmest af Team of the Season Thomas Müller, som har været et decent kort. Ja, der har ikke været sådan det helt store, synes jeg. Ja, han er okay. Han gør jobbet. Jeg synes ofte bare, han bliver sådan lidt... jeg ved ikke, om jeg skal forklare det. Sådan, altså, han spiller lidt, som han gør i virkeligheden. Sådan lidt, ja, han kommer ind og scorer et par mål hister her, men... Det er ikke fordi han er vanvittigt god til at drible, han er ikke vanvittigt hurtig, han har ikke de der vilde langskudsmål, han scorer bare nogle mål en gang, og man tænker, nå fedt, han scorer et mål. Det er præcis det, han spiller i virkeligheden, så ja, yeah, I don't know, ikke totalt begejstret over ham, men jeg synes, han gjorde det fint i hvert fald. Så har vi så Lothar Matthäus i Prime Icon Moment, som I så, jeg pakkede ham, i min video, jeg lavede for en lang tid siden, hvor jeg fik ham. Fuldstændig insane det her kort her. Altså igen, totalt god all-around spiller på midtbanen der. Højden mangler lidt, men det er sådan set okay. Høj i work rates. Han kan ikke rigtig skille, det har du ikke rigtig brug for. Men udover det, så kan han bare så mange ting. Altså som sagt, aflevere, han kan vinde en bold, han kan sætte en mand. Og han scorer faktisk også rigtig mange mål. Altså man kan se, 10 mål på 16 kampe er ikke noget dårligt i hvert fald. Jeg synes, det er rimelig decent. Så jeg har været meget glad for at bruge ham i hvert fald. Og med længder, et af de bedste kort på hele holdet. Også giver også god mening efter, som han er prime icon moment. Men stadigvæk, jeg kan klare det med at fælge ham derude i hvert fald. Så har vi den sidste midtbanespiller, det er Brozovic. Som han er der for ligesom at være den der... sådan rock at the back. Altså du har Müller, der er mere den offensive midtbanespiller, du har Lothar Matthäus, der er lidt mere den der all-round midtbanespiller, og så har du altså bare Brozovic, der er bestet bagved. Det er ham, der står og rydder alt op, og det gør han også virkelig, virkelig godt. Og det er bare med de her kort nu efterhånden, at selvom han er en, jeg bruger ham som ligesom min defensive midtbanespiller, ham der skal rydde alt op, så kan han også gå med op. Han kan sætte en mand, han kan afslutte. Det føler jeg faktisk alle sammen kan, men det er også bare sådan metaet er blevet selvfølgelig, at alle kort bare har 80% i alle stats anyways. Så det er, hvad det er. Men ja, jeg har været klart tilfreds, at bruger ham i hvert fald. Ikke noget sådan stort eller noget, men han har bare gjort jobbet i hvert fald. Lad os sige det sådan. Og så har vi fronttrioen. Starter ud med Felipe Andersson, som er nok den, jeg har været ikke mest skuffet med, fordi han har faktisk været god, men han har været klart den af de tre forreste, der har været, jeg kan sige, dårligst. Det her der shapeshifter kort, han havde en SBC, som jeg lavede. 16 kampe, 9 mål og 12 assist er godkendt, vil jeg i hvert fald sige. Kortet allround er rigtig, rigtig godt. Også det her med, at 5 stjerner skills er selvfølgelig super vigtigt. Der er nogle gange, hvor man bare sender ham ud på kanten, og så kan du bare sætte en mand med ham, for du ved, du kan lave skills, du ved, han kan drible, du ved, han har farten, hvilket jeg synes er virkelig fornuftigt. Og igen, han er ikke, altså, han er ikke svag i forhold til den type spiller, han er. Den her lidt, altså han er lav, han er hurtig, han er med triplestil. Så udover det, så har han faktisk decent strength. Altså det er ikke fordi han bare bliver skubbet af bolden eller noget. Aggressionen hjælper ham også rigtig, rigtig meget i hvert fald. Så alt i alt vil jeg sige, jeg har været klar tilfreds med at bruge ham, men der har ikke været noget sådan stort sådan wow over ham i hvert fald. Der er der til gengæld over den næste spiller, mine damer og herrer, Alexis Sanchez. 16 mål, 16 kampe, 15 assists. Det er hans Road to the Final Champions League kort. Og igen, jeg ved det godt. Du går ind og kigger på Serie A-angriber. Jeg kunne købe mange bedre. Altså Vlahovic, Team of the Season for eksempel. Problemet er bare, at Vlahovic, Team of the Season koster måske 3-4 gange mere end Alexis Sanchez gør. Det her kort her er fuldstændig insane. Igen, det er ikke ligesom sådan helt nyt og wow meta sådan noget der, men jeg har været så fucking glad for at bruge Alexis Sanchez. Jeg synes, han er et vanvittigt kort. Han er hurtig. Han kan afslutte. Jeg har sagt det samme med alle spillere, det ved jeg godt, men jeg føler også bare her med Alexis Sanchez. Han er involveret i alt. Altså alt spil går gennem ham, og det taler statsen også for sig selv. Han scorer mål, han laver assist, han er over det hele på banen altid. Også der med, han har de her høj work rates. Altså han har været en kæmpe stor fornøjelse at bruge. Jeg har virkelig nydt ham. Hvis man er en spiller ligesom mig, der ikke rigtig spiller FIFA så meget, og ikke har særlig mange coins, skal bruge en god angriber, så vil han være mit go-to-pick. Jeg synes, han har været en kæmpe fornøjelse. Kæmpe chef, Alexis Sanchez. Uden tvivl. Og så har vi den sidste spiller på banen, som er Ante Rebic. Foot Birthday. Igen har vi en 5-stjernet skiller ud på kanten, som også er super lækkert. Og han har spillet 16 kampe, scoret 10 mål, lavet 6 assists. Igen, det er godkendt. Det jeg godt kan lide ved Rebic, det er, at han er mere sådan den her kreatør på holdet. Hvor du har Felipe Andersson, der er sådan lidt mere ham, der dribler, ham, der laver de fede, det flashy. Så har du Alexis Sanchez, der
well, basically carrier hele fucking holdet på sin ryg, så har du Rebic, han er bare sådan den, der knokler hårdt for holdet. Han løber rundt over det hele. Han er kreatøren, det er ham, der... Altså, det kan godt være, han ikke har særlig mange assists, men det er fordi ofte så er det ham, der laver assisten til assisten, hvis det giver mening. Det er ham, der sætter manden, laver stikningen i dybden, hvor den spilling så bliver lagt af til en spiller, der scorer målet. Og det, jeg godt kan lide ved Rebic, det er, at han er total allround, fordi han har pacen, men han har faktisk også styrken, 87 styrke. Han er faktisk, og det her med, han er også 185, altså han er 1,85, og han er kantspiller. Altså ofte bliver man overrasket over, at han vinder en hovedstødsduel. Han kan skubbe en mand væk. Altså han er faktisk lidt brød på banen, Rebic, selvom man ikke skulle tro det, når man sådan lige kigger på, hvilken type spiller han er først. Og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide ved ham. Så ja, mine damer og herrer, det her, det er holdet, som I kan se her. Og in-game, for jer, der vil vide det, jeg har ikke gjort særlig meget ud af det, men det skal siges, in-game, der stiller jeg op, hvis vi lige kan gå over på det en gang. Hvad har vi den henne her? Spiller jeg 4-3-3 offensiv, og den giver måske ret meget sig selv, hvordan jeg spiller, eller stiller op i hvert fald. Det er selvfølgelig sådan her, fronttreven, som I ved det, midtbanen, der køres bare lidt den her med en offensiv midtbane, som er Thomas Müller, og så har jeg Lothar Matthäus og Brozovic på de to midtbanepladser. Og igen, taktikken her, der, ja, I mean, der er ikke noget at se. Nej, der er ikke noget at se, så ja, mine damer og herrer, det her, det er holdet, og igen, tag i betragtning af, altså, at vitterligt, altså, det er sådan ligesom made up, altså, spillerne der på, det er spiller, jeg har, altså, Lothar Matthäus for eksempel, og Theo Hernandez er med længde de to dyreste spillere på holdet, de er bare lige to spillere, jeg fik i packs, og så har jeg bare tænkt, hvad har jeg coins til at supplere rundt om, og det var så det her, det endte med at blive, og som sagt, altså, du kan opgradere Neuer, du kan opgradere Hill Capier, jeg vil nok opgradere NDK også oven i købet, du kan opgradere Alexis Sanchez, du kan deres opgradere Rebic, du kan opgradere mange steder, fordi det er sådan FIFA er, der er meget bedre kort end det her, men jeg vil vise holdet frem, fordi jeg har nyt at spille med det, så ja, mine damer og herrer, det var holdet, jeg håber, I nød at se det. Det, der sker som altid nu, selvfølgelig, det er, at der kommer noget lækker lille musik, ja tak, ole, ole, come on, woo, show the moves, du. Ja, mens der kommer nogle mål samtidig med, som jeg har scoret selvfølgelig og optaget, så hvis I lyst til at se dem, så skal I være velkomne til det. Og ja, som sagt, det holder mine damer her. Er der kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I mere. Og vi ses. I'm sorry.